Hallo? Hallo? Ja, det kan man godt. Det er fedt nok. Lasse, hvis I kommer op på scenen nu. Ja. Lasse. Lasse. Lasse, nu kommer du herop. Lasse er gået hjem. Desværre, Lasse er gået hjem i dag. Så er vi klar igen, og jeg håber, I har nyt show alle sammen. Giv en kæmpe hånd til anden A. Og B. Og B, ja. Husk lige. NA og B. Ja, de er gode. Undskyld for barnet. Det er det. Bam. Bam, to, bam, to. Nu skal I høre, hvad vi godt kan lide. MGP. For det er noget, der kommer i. MGP. Når vi har fyret op, og stemningen er fed, så er der ingen, der kan stoppe os. Så bliver vi bare ved. Hvad vi godt kan lide. MGP. For det er noget, der kommer i. MGP. Vi spiller dagen lang. Synger på vores sang. MGP. For så er bare alt for ved. Så vi bliver bare ved. Bare ved. Fantastisk. Nå, det er godt, det der. Jeg gad ikke at spille på klavis mere. Nå, Hey! på. Og læreren gad ikke rigtig diskutere med dig? Nej.